Kære DTU-studerende, kære kolleger, i dag har jeg en hilsen til jer her fra Sisimiut i Grønland, hvor DTU har arbejdet sammen med lokale stærke kræfter siden år 2000 på at uddanne diplomingeniører inden for arktisk teknologi. Det er en fantastisk oplevelse at være her. Vi har været her for at være med til at åbne en ny facilitet for Artec, altså det sted, hvor vores diplomingeniøruddannelse har sit grundsæde her i Grønland. Og jeg vil sige, at det er jo en helt særlig ting at være her. Det måske allerede bag mig fremgår, så er det her sted helt unikt. Der er nogle naturmæssige muligheder, nogle menneskelige muligheder, som er helt særlige. Men det er ikke nemt at være en person, der arbejder som ingeniør i det arktiske. Det er måske et af de sværeste opgaver, som man som ingeniør kan have. Fordi man står i en situation, hvor man ikke har adgang til alle de services, som vi andre er blevet vant til. Og derfor må jeg sige, at jeg har den allerstørste beundring for de mennesker, der bor her, og ikke mindst de studerende, der kaster sig ud i opgaven med at være arktiske ingeniører. I har en fantastisk rolle at spille, for I er med til at løse opgaver, som er helt afgørende, ikke bare for jer selv, men for det samfund, man er en del af. Og det er måske noget af det, der har gjort allerstørst indtryk her i Grønland, at betydningen af det, som ingeniørkunsten kan gøre her, er måske så meget større, end den er andre steder. En af de ting, som jeg synes, der er værd også at nævne, er, at vi har et fantastisk godt samarbejde omkring den Nordic Master i arktisk teknologi, som jo er en uddannelse, som vi udbyder sammen med vores Nordic 5 Tech universitetsalliancepartnere. Igen noget, der binder os sammen. Og netop når vi taler om det internationale, så er vi også meget glade for et i virkeligheden imponerende samarbejde, der er i UArctic, hvor mere end 100 institutioner og universiteter verden over arbejder sammen om at løse centrale problemstillinger for befolkninger, der lever i Arktis, til klima, og som arbejder og skal skabe værdi her i samarbejde med resten af verden. Det, der er godt her, på den anden side er også, at vi har et fantastisk, jeg vil nærmest kalde det enestående samarbejde med kommunen heroppe, Qeqertarsuaq Kommune. Det drejer sig om industrien, og det drejer sig ikke mindst om Greenland Tech College, hvor vi har boet til leje i nu en lang årrække siden vi startede, og hvor vi stadigvæk er meget glade for at være og få lov til at bo til leje. Jeg synes også, det er værd at nævne det grønlandske selvstyre, som også er meget positiv over for vores aktiviteter, som støtter os i de mål, vi har heroppe med at udvide og udvikle vores visioner, således at vi når frem til det mål, vi har, at vi om få år kan optage 125 studerende her på de uddannelser, som vi har i Grønland. Vi kommer fra en situation, hvor vi i høj grad har uddannet bygningsingeniører. Vi er i øjeblikket i gang med at udvikle paletten, og vi håber, at vi i sommeren 2019 både kan tilføje en ny uddannelse i fiskeriteknologi og også en uddannelse i ressourceudnyttelse af de mineraler og råstoffer, der i øvrigt er at finde her i Grønland. Så der er virkelig rigtig mange aspekter ved hele det her. Og jeg glæder mig til at være med til at bevidne i de kommende år alt det, der kan skabes for i samarbejde mellem befolkningen her i Grønland, i Danmark og resten af verden.